Skal jeg smadre knægten? Ikke nu. Men jeg har lyst til at smadre ham. Du skal ikke smadre flere børn i dag. Jeg må heller aldrig noget. Det er jo ikke rigtigt. Det er det altså. Jeg keder mig. Men vi var jo i Tivoli sidste uge. Det var kedeligt. Fik du candyfloss? Ja, Fik du is? ja, Var du i rutsjebanen? ja. Hvad klæder sig over? Tivoli er kedeligt. Fucking narvilort. Fucking James Cameron lort. Skal jeg smadre knægten? Ikke nu. Men jeg har lyst til at smadre ham. Du skal ikke smadre flere børn i dag. Jeg må heller aldrig noget. Det er jo ikke rigtigt. Det er det altså. Jeg keder mig. Men vi var jo i Tivoli sidste uge. Det var kedeligt. Fik du candyfloss? Ja, Fik du is? ja, Var du i rutsjebanen? ja. Hvad klæder sig over? Tivoli er kedeligt. Fucking narvilort. Fucking